Vi skal tage en ny dansk film. En ungdomsfilm. Yes. En kærlighedsfilm. En smuk film. Den hedder Smuk. Ja. Kort og godt. Ja. Og den har fået en del omtale, fordi den lidt er blevet gjort til, at det er en ungdomsfilm, der også handler om puttemiddager og sådan nogle lidt kvindenedladende ritualer osv. i forhold til gymnasieliv. Ja. Men og nogen er så blevet skuffet, fordi det ikke kun handler om det, men det er faktisk mest af en kærlighedshistorie, man får. Så det er lige med at forventningsafstemme. Ja, yeah, ja. Jeg vil sige, jeg var godt og grundigt blank, da jeg satte mig ind i biografen og så den. Det var... Det kan nogle gange være en fordel, Kasper. Jamen, jeg vidste godt, det var en ungdomsfilm. Det vidste jeg godt, ikke? Men hvor vi ligesom skulle henad, det vidste jeg ikke rigtigt. Og det er rigtigt, det er en film, der handler om en pige, som starter på, sammen med sin veninde, starter på Rosenholm Gymnasium, tror jeg det hedder. Ja, i første G. I første G, ja. Og de er ret klar på det. De er sådan rimelig spændt op til lir. Altså, hende føler jeg, Andrea... Heik Gadeberg, som spiller hovedrollen. Som vi så i Retfærdighedens Rytter. Ja, blandt andet. Og hun er ret fokuseret på, på uddannelsesdelen. Ja, ja, det er jo også en social ting at gå på gymnasiet. Men altså, alt det der med puttermiddag og fest og de hotte 3. G'er og sådan noget, det gider hun overhovedet ikke noget med at gøre. Det gider hendes veninde Selma til gengæld. Derimod er Selma, det er Selma, hun er på. Yes. Ja, hun drømmer bare om, og hun vil gerne ind på de der hitlister til hos 3. G'erne, ikke? Yes. Og blive inviteret til puttemiddag. Og det er ligesom udgangspunktet, så ender det selvfølgelig med, at hvad hedder hun, Andrea der, hun kommer ind og bliver, det rent faktisk ender med at være hende, der bliver den mest eftertragtede pige hos 3. G'erne, drengene, der arrangerer de her fester, og hun ender med at være sammen med flere af dem, og det hele ruller som en snibbold for hende her. Og man er ligesom med i det her, hvordan intrigerne bliver bygget op, fordi tallerkenen er jo helt ren, da filmen starter. Så man får bygget, at hvor hurtigt det går med, at dramaet bygger sig op imellem de her figurer, man møder og 3. gear og 1. gear. Ikke? Og så er der jo det væsentlige, som jeg sagde. Det er jo kærlighedshistorien. Mm. The love story, der ligesom er kernen i den her film. Og det er jo fordi, at hun får ret hurtigt et godt øje til 3. gearen Emil, spillet af Sylvester Byder. Men han har godt nok en kæreste, og det er nogle af de der komplikationer, de begynder at komme anstigende. Men der er et eller andet en gnist imellem de her to unge mennesker, og spørgsmålet er, om de kan få hinanden med alle de forhindringer, de møder. Ikke? Men det er jo det er kærlighedshistorien, og vi har set ungdoms... rom-com kærlighedshistorie før i hobetal, også i amerikanske versioner. Oh, ja. Og det er bare, det er en genre, der er let at sluge, men det er også en genre, der er svær at lave for at være virkelig velfungerende. Og skal komme ud over de her klichéer, vi er vant til at se i genren. Og jeg synes, det vigtigste i de her film, det er som egentlig ikke så meget klichéer, fordi det er de fleste af dem fyldt med, og det gør egentlig ikke teenager så meget. Teenager har det med at være fyldt med klichéer, så det er svært at undgå. You said it, not me. Svært at undgå. Men den må du lægge råd med, Kasper. Ja, jeg lægger tit og råd med teenager. Men jeg synes, det er væsentligt, man altid må have som kriterie, det er, om man kan mærke følelserne, om man kan mærke kærlighedshistorien, om man tror på det her forhold, de her følelser, de her unge mennesker har for hinanden. Og der må jeg bare sige, der synes jeg virkelig Smuk glimrer. Mm. Fordi sådan en gammel, garvet, hård hund som mig, når det kommer til kærlighed, det er Men jeg kunne faktisk mærke den. Ja. Og der er jo også Tilde Harkam, instruktøren, har sine referencer. Jo, der er meget Twilight, der er noget Twilight i den. Der er også noget referencer til Pretty Woman, der er alt muligt forskelligt i den. Men hun får det til at fungere med historien mellem de her to karakterer. Og det er faktisk det, den her film vinder på. Det er til dels rigtigt. Jeg synes, det er i høj grad er de to skuespillere, ja, der er i front, som det, ligesom, dem, det drejer sig om, med Sylvester Bryder og Andrea der. De er virkelig, virkelig gode. Og så vil jeg nok sige, jeg synes måske, at altså, uden omkring dem, så føles det lidt meget som en sådan en teenage tv-serie, man sidder og ser på. Det filmiske niveau er ikke sådan rasende højt. Det skal ikke være en voldsom kritik, overhovedet ikke. Men, og jeg vil egentlig bare sige det, fordi at jeg når faktisk hen til sidst, hvor jeg er der, hvor du er nemlig. At selvom jeg sad i starten og havde lidt, hold da
kæft, hvor er de bare sådan nogle hormonbefængte teenager, der ikke har styr på en skid, og de fatter ikke et hak af, hvad de snakker om. Og deres, altså, de her kæmpe problemer, de har, føles jo kæmpe for dem. Jeg kan godt nok sådan sidde med min alt for gamle alder og sidde og tænke, nu slap af, unger. Ikke? Men det er jo altså deres liv, og det ikke føles som verden, der går under, når dramaet virkelig ramler om ørerne på dem. Ikke? Og det tager filmen alvorligt, og det er lidt der, hvor den gør, den går i samme takt som Skam-serien, der også gjorde det på samme måde. Den er virkelig øjenhøjde med sit publikum og med de mennesker, den handler om. Og det vinder den fandme noget på. Og jeg synes faktisk, når vi taler om det der unge skuespil, ja. Så er den faktisk meget sådan lige, vi ser en Jonas Risvig lige nu, ja. Kom ind og lave en masse teenage-serier og film. Det han kan, det er at få de unge skuespillere til at virke meget, meget naturligt foran kameraet. Og det synes jeg faktisk også lykkes til det Hardkamp i den her med de her meget dygtige talenter, hun har med at gøre her. Men fordi det, og det, når jeg nævner det, og jeg synes, det er værd at nævne, så er det fordi, det er meget, det ikke så tit er tilfældet. Nej, vi ser virkelig mange danske produktioner, hvor skuespillet halter en lille smule, ikke? Men det gør det ikke her. Og det må jeg sige, det er faktisk over hele linjen, og jeg synes, de er ret gode. Og det vilde er, jo mere intens det bliver, jo bedre bliver det. Ja. Altså, jo mere oprører det de her folk, man sidder og ser på, jo bedre er skuespillet. Og det var jeg ret imponeret over. Ja, så, men det er ikke en film, der problematiserer puttemiddag og så videre, for det er der nogen, der måske har kritiseret filmen for. Den berører det, men det er ikke sådan en tematik, den dykker voldsomt ned i. Ja, det gør det jo lidt i kraft af sine figurer, hvor du har de to veninder, som er skidegode veninder, da de starter, men de har ret forskellige holdninger til den her måde, som førstegærende og pigerne bliver behandlet af tredjegærende. Mm. Og altså, når man som jeg ikke har haft altså berørings med gymnasier i 20 år, så altså som kommende teenageforældre, fordi jeg har en datter på 5, så var jeg sådan lidt, holy shit, er det her bare standard? Mm. Er det her bare standarden? Is this just, er det her bare real life? Ligesom? Ja, du kan godt glæde dig, Kasper. Men i forhold til stjerner, hvad skal vi give den? Jamen, jeg var sgu rimelig godt underholdt, og synes, den kom ret langt. Jeg er på 4 store stjerner til den, og synes, den er så altså, værd at se. Især også publikummet, altså som det tilsigtede under unge publikum. Men også for forældre, også for folk, der har bare mod på at gå, komme ind i den verden, som det er at gå på gymnasiet i dag. Ja, enig. Ja. Men jeg topper dig faktisk. Fordi okay! Ja, det gør jeg. Jeg giver den 5 stjerner. Det gør jeg, fordi at jeg synes, det er så sjældent, at man mærker en film om en kærlighedsfilm, som man mærker i hjertet. Og det gjorde jeg faktisk med den her. Og det kan godt være, at det var 18 år eller et eller andet, der lige kom til overfladen der. Men jeg synes, den er enormt velfortalt, og karakter, man kommer rundt om karaktererne. Og med nogle væsentlige detaljer i historien, så er det bare en kærlighed, der er smuk.